Hvad, drenge? Har I hørt, der kommer en ny dreng i klassen? Hej, må jeg lige forstyrre dig et øjeblik, Susie? Ja, det er Elias, ny dreng i klassen. Tag godt imod ham. Du kan bare sidde her i midten. Ja, vi skal til at pakke sammen. Er der lige en af jer, der gider vise Elias rundt på skolen? John, William og Rasmus, I følger lige Elias rundt på skolen, ikke? Ja. Men hvad er der ellers? Hvornår er det, vi skal være der, John? Kom bare mellem 5 og 6, tror jeg. Hvad er Elias? Skal du med senere? Ja, hvis det er okay med jer andre. Ja, men du kan lige gøre noget for os. Hvad, Elias? Du skulle da kunstner, mand. Jeg kan tænke mig to. Igen det der kunstnerpisse, altså. Jeg er sulten. Altså, hvad vil du have? En donut. Altså, hvad er der ting, der har skabt den? Der er ingen af os, der har penge. Elias. Nå. Elias? Ja, det er ikke længere. Hurtigt ind. Hurtigt ind. Stå og vente på det lige herovre. Okay. Hvad? Du kan noget, hva'? Nå, Rasmus, så får du endelig de donuts, kan fede så Det er sgu da også på tide. Hvad, drenge? Skal I ikke snart se vores PC op? Men gutter, jeg har glemt min. Men kan du ikke bare hente den? Men det var alt for langt, altså. Jamen, jeg kender et sted, vi kan låne en. Altså, er I sikre på, at der ikke er nogen drenge? Ja, ja. Kæft, hvor er du koldt, mand. Tror jeg, han klarer den? Nej. Hej, Elias. Du har fandme godt klaret det der. Men der er lige én ting, du kan gøre for os. Jeg skal ikke mere, drenge. Jeg har lavet nok pis for jer. Det gør det sgu bare, Elias. Men Rasmussen har det hele på kamera. Det mener jeg ikke. Det er fucking løgn. Så er det her. Hey, lige hurtigt, lige hurtigt. Kom nu bare.
Hej.